prøv lige at se den her app. Det er en løgndetektor-app. Det vil jeg da gerne prøve. Okay, så sæt din tommelfinger på. Hvem er bedste FIFA? Jeppe eller Melvin? Jeppe er bedste FIFA. Sandt! Det vil jeg da også have installeret på min telefon. Okay. Hvad går det her ud på? Det var bare for sjov. Altså, man har da ikke en på sin baggrund, hvis hun ikke betyder noget? Det var fordi, der måske skete noget på campingturen, mens mig og Johanne var på medholdet. Du må virkelig love, at du ikke siger noget. Der er ikke nogen, der ved det. Så hvis det kommer ud, så ved jeg det for dig. Ja, jeg lover at holde tæt. Hå? Hvem skriver? Det er Johanne. Vi har vores første aftale i dag. Nice! Jeg vil gerne vide, hvad Johanne føler, før jeg siger noget til hende. Det ville være en katastrofe, hvis nu Melvin afslører det. Men han er min ven, så jeg må vel bare stole på ham. Ja, de andre kunne godt lide det, så. Ja. Hvor har du været? Jeg har lidt efter dig overalt. Hvad mener du? Jeg var bare nede i kantinen og købte en sandwich. Det ved du det godt. Altså, vi snakkede bare om campingturen på skolen. Hvorfor snakker de om campingturen? Vil Melvin bare afsløre mig? Hvad var der så spændende ved campingturen? Jeppe tror, at jeg vil afsløre ham. Men selvfølgelig er jeg ikke det. Jeg må vist hellere lige give dem noget alenetid. Jeg skal lige på toilettet, inden time begynder. Så det var da mega sjovt. Altså retten. Mhm. Jeppe, jeg bliver desværre nødt til at aflyse senere, fordi jeg skal noget. Det er så fint. Okay. Hvorfor du sladrer til Johanne? Hvad mener du? Jeg har så ikke sladret, men vi kan altså bare bruge den der løgndetektor-app. Vær nok, lad os få det overstået. Har Melvin sagt til Johanne, at jeg er vild med hende? Det har jeg altså ikke. Falsk. Se, selv appen siger, du lyver. Altså, det var... Fordi Melvin har sladret, kan det ødelægge alt mellem mig og Johanne. Så nu bliver jeg nødt til selv at snakke med hende, ellers bliver det så akavet. Jeg vil gerne sige undskyld, for jeg var så mærkelig tidligere. Jeg vil bare gerne undgå, at Melvin sladrede om noget, men nu kan jeg lige så godt bare selv sige det, som det er. Ja. Der er noget, jeg må sige først. Jeg er virkelig ked af, at jeg aflyste vores aftale, og jeg har virkelig dårlig samvittighed over det. Men det er altså ikke, fordi jeg ikke vil ses med dig, det er bare, fordi... Jeg skulle babysitte min forkølede fætter. Jeg skal faktisk ikke være babysitter, men hvis jeg fortæller Jeppe sandheden, er jeg bange for, at han ikke gider at hænge ud med mig mere. Måske kan vi bare ses en anden dag? Det vil jeg gerne. Måske kan vi næste uge, hvis du altså har lyst. Det vil jeg virkelig gerne. Puh, nu kan jeg vente med at fortælle Johanne om mine følelser, men jeg skylder nok Melvin en undskyldning. Jeg tror, jeg skylder dig en undskyldning for tidligere. Jeg tog fejl. Jeg snakker med Johanne, og jeg tror ikke, hun har nogen idé om, at jeg er vild med hende. Jeg forstår godt, det er forvirrende. Også med den der app. Den er rent fup. Men til gengæld har jeg fundet en ny app. Den siger, hvad piger tænker. Den kan du bruge, når du skal score Johanne. Okay. Hej, jeg hedder Sofie og spiller Johanne i klassen. Hvis du kunne tænke dig at se mere til Johanne og alle de andre på klassen, så skal du bare op ind på DR TV, hvor du kan se alle afsnittene af klassen. Hej hej.